efter dem. Jeg kommer efter jer. Jeg er en overplanter. Jeg kommer at fange jer. Jeg smadrer jer. Jeg har skrevet det i fucking GPS'en, nu smadrer jeg med ved, fordi jeg fucking fået nok. Jeg har ikke været med til fucking YouTube, Danmarks YouTube Awards. Ja, right. Som om jeg overhovedet tager Lasse med hatten og sådan Michael med nej. Det gider jeg slet ikke, fordi jeg er jo så meget bedre end dem. Fuck, jeg bare smadrer jo. Jeg fucking smadrer jo. Fucking bitches. Jeg må begynde selv, hvor jeg gider ikke at være her. Jeg bliver aldrig populær. Jeg vil ønske, at Bram Danmark så mig. Jeg vil heller ikke nogen vand, du frører mig. Fuck kalvede, mand. Fuck smået. Fuck smået. Hvad fanden? Kameraet.